Vi er her hos Kamstrup i Stilling, Skanderborg, og vi producerer køle- og varmemålere til aflæsning af energiforbrug. Vi har kigget på en kollaborativ robot i samarbejde med Teknologisk Institut. I vores område så er potentialet med brug af kollaborative robotter sådan ret stort. Den proces, som vi har kigget på, er en sådan rimelig udfordrende proces at håndtere med robotter. Processen består i at få samlet to ting, hvor det ene er et målerrør, som vi plukker med en sugekop, baseret over et 3D-printet fikstur, som lige retter det op, hvis det ligger lidt skævt. Derefter går vi over og plukker messinghuset, og det er en forholdsvis simpel griber, vi bruger, fordi et af målene med det projekt her, det er at reducere omkostningerne til alt, griber, ekstra sensorer osv. Nu har vi fået samlet de to emner, så lægger vi dem med over i pressen. Når røret er blevet samlet, plukker robotten det færdige rør, som så kan blive lagt ud på konverbanen og køre videre i produktionen. Kamstrup har kunnet programmere den robot her på kun 3 dage, fordi vi har hjulpet dem ved at skrive nogle UR-caps, som er sådan nogle små programstumper, man kan lægge ind i robotten, som gør det meget nemmere at programmere forskellige processer. Det bedste råd, jeg vil kunne give i forhold til kollaborative robotter, vil nok være at få det testet af. Man kan have nok så mange tanker om, hvordan det skal være, eller hvordan det kan blive, men det er først, når man får lov til at rode med det, at man finder frem til, hvor spændende og hvilke muligheder der egentlig er i.